Kom! Ja, Mathias! Mathias, du skal op her! Ind i banen, Jonathan! Igen, Mathias! Ud af! Rigtigt! Ja! Så det er rigtig god! Godt, Kai Johan! M på Thor! M op, op, op på ham! Kom nu! Sådan! Det ved Jonathan! Ind, kom, Mathias, Mathias, ind, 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 ind! Ja! Ej, det kan ikke lade sig gøre, mand. Skal vi rykke lidt herinde? Og der er plads. Godt videre. Nej! Hold det nej! Indad. Godt, Mathias! Kom, Twist! Arbejde lidt ned i banen!
Åh, se! Ja! Du kan også på, du ikke kan, vel? Du heller ikke kan. Find, find et rum på midten. Find en der på midten, Tvist. Nu er det! I vi kan. Nej! Rigtig læst! Godt, Poulsen! Ud af, han er der! Godt set! Come on,
Han kommer mod dig. Ikke ud af. Vi ved dem. Pas. Nej. Vil vi lidt bedre? Vil vi bedre? Op igen! Er rolig! Jonathan i banen! Gør hjem! Op igen, Jonathan! Han er ude, Paul! Han er ude! Han er her! Ej! Nej! Igen, Jonathan! Mors, du skal finde døren! Lidt ned af ham! Han er her! Pas, baby! Pas, baby! Tæt! Bare lidt! Han er her, Jonathan! Godt lagt! Yeah! Twist en elastik! Twist! Der! Kom! Kom klar, Bøvi! Marse! Læg pres! Marse! Igen!